Thomas, vi taber 2-1 herude i lokalbegøret med Aalborg. Hvor bitter den følelse er det lige nu? Jamen, det er jo sindssygt bitter. Det er altid træls tab til Aalborg. Og specielt sådan en tæt kamp her, hvor vi har chancen til at lave 2-3 mål i hvert fald. Så det er lidt bitter. Ja, så mister vi Mads Larsen allerede efter 2 minutter. Hvad gør det egentlig ved jer? Jamen, det er selvfølgelig slag at miste Mads. Dygtig bak, så det er ærgerligt. Men jeg synes egentlig, vi arbejder fint videre fra det. Så ja, jeg vil ikke sige, det der gør udslag, men det er selvfølgelig hårdt slag for os. Ja, for det må ændre lidt i gameplanen trods alt. Det gør. Nu fik vi så ikke powerplay i dag. Der har det selvfølgelig været rart at have Mads med, men det er klart, det ændrer lidt, når vi skal ændre på lidt bakformationen. Ja, kort efter Mads går ud, så kommer vi bag 1-0, og så ryger der en masse bamser på isen, og det er jo et rigtig, rigtig godt formål, det støtter, men hvor træls er det egentlig, og skal vente 10 minutter på, at rydde op, og vi kan komme i gang igen? Ja, det er sgu irriterende, men altså, sådan er det. Det er et godt formål, så det må man bakke op om. Sæsonstarten, 2 udekampe, en sejr i Herlev, nederlag i Aalborg, tæt kamp, som du selv siger. Hvordan er vi egentlig kommet for land i dine øjne? Ja, det er ok. Altså, jeg kunne tage det ene kamp, så det er bare videre. Der er en ny kamp snart igen, så vi må bare op på hesten igen. Ja, det er allerede tirsdag, det er i Esbjerg, 3. udekamp i træk. I længes vel efter at spille i Nordiske Bank Arena? Det er klart, det er lang tid siden, i hvert fald med tilskuer også, men det kommer. Men nu har vi lige en Esbjerg-kamp først. Ja, en god stemning herude i aften, selvfølgelig for de fleste fra Aalborg, men også et godt kontingent af Frejshavner-fans. Vil du sige et eller andet til dem? Jamen, det er dejligt, at de tager ud og gider støtte op om os. Vi kan i hvert fald høre dem, det er helt sikkert, så det er dejligt. Thomas, du skal ud og løbe af. Tak for, at du stillede op. Det var så let.